1974 havde svenskerne vundet deres første internationale sejr, og måske nok den mest berømte af dem alle. ABBAs Waterloo havde sejret i Brighton, og efter at den første jubelstorm havde lagt sig i Sverige over det fornemme resultat, så kan det nok være, at de svenske arrangører SVT, som dengang hed Sveriges Radio, fik armene ned og måtte smøre ærmerne op. Optimismen blev nemlig hurtigt forvandlet til panderynker, da realiteterne begyndte at melde sig. Ikke alene blev værtskabet af ESC 1975 det største projekt nogensinde for svensk fjernsyn. Næh, arrangørerne måtte også slås med tidens generelle syn på gode og dårlige kulturudbud, og især den heftige debat, der fulgte deraf. Ligesom i Danmark, som jo havde været ude i Grand Prix-kulden i mange år på det tidspunkt, så var der også i Sverige en finkulturel elite blandt meningsdannerne, der ikke mente, at man overhovedet skulle bruge tid på et underlødigt projekt som Melodi Grand Prix. Kritikken var heftig og til tider ganske hadsk, men Sveriges Radio stod urokkeligt fast. Grand Prix blev der under alle omstændigheder. Efter en temmelig forudsigelig indledning, hvor de værste klichéer omkring Sverige åbenbart skulle præsenteres for de europæiske tv-seere, så nærmede vi os arenaen Stockholmsmässan, der dannede rammen for årets dyst. Et rekordstort antal på 19 lande deltog. Mens Malta vendte tilbage, så debuterede Tyrkiet, og det bevirkede, at den gamle ærkefjende Grækenland ikke deltog. Jo, som sædvanligt havde den politiske situation også indflydelse på Grand Prix's sammensætning. Aftenens værtinde hed Karin Falk. Hun var en garvet rotte inden for produktion af svenske børneprogrammer og tv-underholdning. Alligevel blev rollen i Melodi Grand Prix'et dog noget af en prøvelse for hende. Især de engelske og franske gloser skulle volde problemer, som aftenen skred frem. And once again, very welcome to this program. Who will, what will decide? Nay, that will decide what song is going to win the Grand Prix 1975. Endnu en gang fik seerne fornøjelsen af de små postkortfilm mellem sangene, og denne gang havde arrangørerne fået den originale og ganske pudsige idé at lade kunstnerne male små selvportrætter. Det var ret morsomt de første par gange, men i sidste ende blev 19 omgange med pensler og maling en kende langtrukkent og ensformigt. En idé, der absolut var bedre tænkt end udført. Og så til det egentlig handlede om, nemlig årets sange. Først ude var det hollandske bidrag, der blev fremført af gruppen Cheech In. Sangen med den noget løjerlige titel Dinge Dong havde ikke nogen mindeværdig tekst, men til gengæld masser af klassisk Grand Prix-omkvæd. Værtsnationen Sverige skulle forsøge at følge op på succesen med ABBA og blev dette år repræsenteret af Lasse Berghagen, der året forinden var blevet nummer 2 i Melodifestivalen, kun overgået af Waterloo. Men nu var det altså Berghagens tur, og hans sang hed Jenny Jenny. Det endte med en 8. plads for Lasse Berghagen, der sidenhen har gjort sig bemærket som både børnebogsforfatter, komponist og måske i særlig grad som tv-vært i 10 år for musikprogrammet Allsång på Skansen, et af de længst eksisterende og mest populære programmer på svensk tv. Storbritannien kunne som sædvanligt ikke undsige sig favoritrollen,
og i 1975 blev de repræsenteret af en forholdsvis kendt gruppe, nemlig The Shadows, som 2 år tidligere havde bakket Cliff Richard op i Luxembourg. Nu deltog de på egne ben med Let Me Be The One, og selvom man er etableret, så kan man jo godt glemme teksten, og det gjorde Bruce Welch allerede i anden linje. Let me be the one who's loving you tonight. Let me be the one who lonely holds you tight. I knew it. I'll even bring along a magic moon just to make you feel alright. So let me be the one who's loving you tonight. You and I could have an affair. Make sweet music, go anywhere. Building highways, taking us there. As long as I know you really care. Won't you show me you care? Trods den lille fejl, så blev Let Me Be The One klart en af årets mest populære sange for Grand Prix'et, og endte i det samlede regnskab på en anden plads. På den britiske hitliste kunne sangen dog ikke helt hamle op med tidligere klassiske hits fra gruppen. Mest berømt er nok den instrumentale Apache fra 1960, her i en optagelse fra 1989. Og her fra samme koncert, singlen Wonderful Land fra 1962, der nåede hele 8 uger som nummer 1 på den britiske hitliste. The Shadows har siden starten i 1958 haft utallige konstellationer, men blev først opløst 41 år senere i 1999. I 2004 blev gruppen dog gendannet for en stund og tog på en endelig afskedsturné. Tilbage til den internationale finale i 1975, hvor der godt nok var langt mellem højdepunkterne. Et af dem var dog Frankrigs Nicole Rieu, der sang Et bonjour à toi l'artiste til en 4. plads. D'acheter des couleurs, de te mettre au labeur, toi le compositeur, de te donner de tout ton cœur. Et si tu commençais, demain tout serait prêt. Tu fais ce qui te plaît, prends tout ton temps. Nicole Rieu forsvandt langsomt ud af mediernes søgelys, og har sidenhen udtalt, at hun aldrig rigtig befandt sig godt i showbusiness. I dag driver hun en musikskole for unge talenter. Manden, der her træder op for at dirigere for Luxembourg, var ikke en herre hvem som helst. Phil Coulter havde tidligere skrevet vinderen fra 1967, Puppet on a String, og Cliff Richards Congratulations fra 1968. Nu galt det altså Luxembourg, hvor til han sammen med Bill Martin var gået lidt andre veje og havde skrevet balladen Toi. Sangerinden fra Luxembourg havde ligesom bagmændene heller ikke nogen forbindelse til det lille fyrstendømme. Hun hed Geraldine Branigan og var oprindeligt fra Irland. Måske var hendes længselsfulde blikke i virkeligheden rettet mod dirigenten Phil Coulter. I hvert fald blev de to gift umiddelbart efter den internationale finale. Det blev i øvrigt til en 5. plads for Geraldine og Luxembourg. Da un po' di settimane in qua mi sento un'altra donna già che va
Med i toppen måtte man også regne Italiens bidrag, der yderligere havde den fordel af at blive sunget som aftenens sidste. Duoen Wes og Dori Ghieti var klart en af konkurrencens bedre bekendtskaber, og de blev da også belønnet med en 3. plads for Era. I den mere, skal vi kalde det, bombastiske afdeling, fandt man tyskernes Joy Fleming, der skulle få lidt af et kulthit i Grand Prix-kredse med Ein Lied kann ein Brücke sein. Den specielle udstråling og de hjemmekomponerede dansetrin overbeviste ikke juryerne, så det blev til en bundplacering for Joy Fleming. I dag er hun dog stadig særdeles aktiv på den tyske musikscene, især inden for jazz og slagermusik. Hun har siden prøvet lykken 2 gange i Grand Prix'et, og både i 2001 og 2002 endte det med en 2. plads i den tyske finale. At moden i Melodi Grand Prix'et har ændret sig markant med tiden, er Finland måske et særligt godt eksempel på. Prøv lige at se herren her fra gruppen Piha Soittajat. Mere 70'er-agtigt bliver det vist næppe. So kiss the blues goodbye. Let a mountain melody brighten the night and make the good times fly. Feet are dancing free in ragtime reverie. Pick up your lazy legs and give it a try. Den countryagtige Old Man Fiddle skaffede i øvrigt Finland en pæn 7. plads, så for en gang skyld havnede finnerne lidt op i rækkerne. Det gjorde Tyrkiet til gengæld ikke. De deltog for første gang nogensinde og havde valgt en dramatisk ballade, der blev fremført af Semiha Yanki. Sydlandsk passion og teatralske fakter faldt ikke rigtig i juryernes smag, så Tyrkiet fik den værst mulige debut. Jumbopladsen kunne ikke undgås. Den dårlige placering dæmpede tyrkernes begejstring for Grand Prix'et, og de vendte først tilbage 3 år senere i 1978. So at last to the thrilling moment when our juries have to move into action. And now it's a question of roles, and I think I better read, because otherwise I say anything wrong. It happens so easily, you know, with me, in any case. So it's like this. Så var det tid til afstemning, og usikkert fumlede Karin Falk sig gennem reglerne. Men denne gang var der virkelig også noget at fortælle, for voteringen var lavet markant om. Op gennem 70'erne havde man forsøgt sig med forskellige modeller, og 1975 blev året, hvor man introducerede det system, som vi kender fra i dag. Nu skulle juryerne uddele point til de 10 bedste bidrag. De højeste point var 12, 10 og 8, og herefter hele vejen ned til 1 point. Det gjorde straks afstemningen længere og mere varieret end tidligere. Til gengæld var det dog først i 1980, at man besluttede at uddele de høje point til sidst. Her de første par år blev pointene blot udråbt i den rækkefølge, som landene havde optrådt i,
og det tog unægteligt noget af spændingen. Det nye system skabte en del forvirring. Undervejs opstod der visse problemer med at føre pointene ind på scoreboardet i det rette tempo, og samtidig havde Karin Falk sit hyr med især de franske oversættelser. Sweden 7 points. Sweden 7 votes. 7. How much is that in France? Set. One more. Italy 10 points. Som det så ofte var set, så kom kampen om sejren hurtigt til at dreje sig om 2 nationer, nemlig Holland og Storbritannien. Her endte 10 af aftenens 19 topkarakterer. Royaume-Uni, 12 points. United Kingdom 12 points. United Kingdom, 12 points. United Kingdom 12 points. Netherlands, 12. Netherlands 12 points. United Kingdom, 12 votes. United Kingdom 12 votes. Netherlands 12 points. Netherlands 12 points. Netherlands, 12 points. Netherlands 12 points. Netherlands, 12 points. Netherlands 12 points. Royaume-Uni, 12 points. Royaume-Uni 12 points. Netherlands, 12 points. Netherlands 12 points. Netherlands, 12 points. Netherlands 12 points. Mr. Clifford Brown. Ladies and gentlemen, it's time to announce that the winner of the 1975 Eurovision Song Contest is Netherlands. Ja, det blev altså aftenens første sang fra Holland, der løb med sejren. Teach In endte med 152 point, foran The Shadows 138. Det var i øvrigt første gang nogensinde, at sang nummer 1 kunne triumfere ved Melodi Grand Prix'et, men det skulle dog ikke blive den sidste, for sidenhen kunne grupper som Brotherhood of Man og Erase gøre dem kunststykket efter. Teach In fik egentlig ikke en helt stor succes, trods deres sejr i Grand Prix'et. Dinge Dong blev faktisk kun nummer 3 på den hollandske hitliste, mens de opnåede en 13. plads på den britiske. Bedst blev de faktisk hos værtsnationen Sverige, hvor det lykkedes dem at komme ind på anden pladsen. Sidenhen forsøgte de at ride med på discobølgen, der hærgede i Europa i slutningen af 70'erne, men uden den store succes. I starten af 80'erne var det endegyldigt slut med Teach In, selvom de for en kort bemærkning blev genforenet i 1997 for at genindspille nogle af deres gamle sange. Grand Prix-vindere har det jo med at blive genfortolket af andre kunstnere, og vi slutter af med en version, som Teach In måske nok havde været foruden. Den danske gruppe Discofil gav nemlig i 1997 titlen Dinge Dong en helt ny betydning. 118 disco, det